Ja, haha, velkommen til den serie, jeg har ventet med at lave i rigtig lang tid. Og nu kommer den! Det er Breaking Bad i Dark RP. Denne Dark RP server er jeg admin i, så det er rigtig dejligt at være admin i den her fantastiske server. Serverens navn er UJesus Roleplay. I kan pause videoen nu, lige der. Og I pinder lige der. Pause videoen, tag et screenshot eller sådan noget, men her er det. Så i dag skal vi lave Drug Lab, for jeg er Heisenberg. Jeg er den berømte hash-sælger i den her server, fordi der er ikke meth i den her server, eller metamfetamin, eller som vi kalder det, ice. Som så er rigtig farligt, det skal jeg prøve. Så i dag, lige nu, skal vi lave vores laboratorium. Skal lige have sådan der. Løst. Det er en smutter. Sådan der. Så skal det ligne sådan en rigtig drug lab. Og så selvfølgelig de berømte barrels fra Breaking Bad. Som så er vores meth-agtige. Jeg håber I kan lide den her serie. Hvis I kan lide den her serie, så skriv ned i kommentarerne, at I elsker den, eller at jeg skulle gøre det lidt bedre på en anden måde. Jeg elsker i hvert fald at gøre det her. Her er vores laboratorie. Brawl, jeg er ikke sådan en, der skal hele vejen bruge hele dagen på at finde guns. Jeg er ham, der giver guns. Jeg har en fin smag på våben her. Nej, det var bedre. Hej. Og mine forældre er på vej hjem. Samler lige nogle guns. Og lægger nogle drugs. Sådan der. Tid til at jeg tager ud og sælger nu lige lidt. Ja, det er tid til at tage ud og sælge, og så se den her lille montage. Og sådan er den. Men jeg sælger den nu.
bliver lige skudt ned. Jeg mistede alle mine ting. Men jeg tjente lige 1 trillion og lidt mere i alt det jeg lige har gjort. Så jeg lige det før var min... Den er på 9, nu er den på 10. Det er ret vildt. Fordi nogle admin sker dyre ting for de her syge sager. Så professionelle er jeg. Men nu er det på tide, vi slipper af med ham manden, der siger det er farligt for at købe drugs. Og jeg tror, I ved, hvem det er. Hen. Og vi til at sælge. Ellers skal jeg slå ham ihjel mest muligt. Jeg tror, jeg kommer til at knife ham, det er sådan, man dræber alle her i den her server. Hvis jeg ikke får politiet på røven, men lige... er der nogen, der har gjort en mere assassination? Det er nemlig det, jeg skal til at gøre, så man må kun gøre 1 gang efter en halv time. Jeg ser ikke nogen mere assassination whatsoever. Ja. Så jeg tror, det er muligt for mig at slå ham ihjel. Fordi Heisenberg, han skal ikke komme gående. Ja, bodyguard. Want to buy the good stuff? Ja. Okay, han vil ikke have noget som helst. Pay attention, I'm currently in the beach if you want gun license now. One more. Okay, han er i stranden, han er i stranden. Jeg skal til stranden. Okay, okay. Yo! Yo! Yo, you here for the gun license? Yeah! We need gun licenses, Pin. Oh, this guy got it first. Heisenberg is the winner. Where are Yeah! the movies, dude? Where are the movies? Oh, the movie guys. Okay, I'll add a law that you guys don't need them. I'll add you a law. I can Well, actually, find... no, I'll we can give have you it. guns too. I I'll don't give know you it, that I'll we give can you have it. guns. Oh, No! forgive Hey, me. you can't carjack. He didn't even. I know, wrong Good comment. job, Heisenberg. I always didn't like Pin. Oh, yay! It smelled funny and looked at me. Jeg gjorde det. Ja, sådan er det bare at være Heisenberg. Haha! Where you got it, Murray? Seriøst, den skal I sige tak for. Ja. I skal sige tak til mig nede i kommentaren, fordi det var amazing kill. So I didn't have to wait years for every single paycheck. Er der lige sket en, det jeg tror, nej det er okay. You can buy my door. Så det var spændende. Ja. Any of you want some drugs? I have some, thank you. Okay, gjorde jeg? Ja, jeg gjorde succes. Wow. Can I come in? Nu er det tid til at gøre den anden fase, som jeg skal gøre som Heisenberg. Det er Money Princess. Yo, Yeah. what do you want? I have nothing. I'm so high right now. I just need to get to that Do roof. you want to I just move? need to get to that roof. Okay, No. there you go. Han er væk. Han vil bare lige herover. Jeg glemte nok at sige, at den her serie kommer til at være meget på engelsk, fordi ellers det her er en engelsk serie, det er dansk til. Forstår? Men hvad? Hvor kommer vi fra? Money printing. Det er en kunst at kunne. Okay, tid til at buy. Jeg har en plan for det her. Fordi jeg er Heisenberg. Jeg har masser af planer endnu. Hvad var det nu? Yep. Baglig. Jeg er pengegeni, som
mange af jer nok ved, hvis jeg har set Breaking Bad, som jeg synes, I skal. Bedste serie nogensinde. The Walking Dead er også en fed serie, men jeg synes bare Breaking Bad er bare fantastisk. Altså, den måde den er realistisk. Hvor bliver de penge af? Og hvad er det ikke hernede? Props. Her ved map props. Ja, her. Og så bare gøre den her disable collier. Så løfte den lidt. Ja. Ja. Kald mig bare genial, hvis I gider. Og det kører. Godt. Totally not suspicious at all. Godt, man kan vist godt tage det hele. Men hvad mærker man? Man bemærker det sgu da ikke. Kommer han? Det er fordi jeg plejer kun at gemme én franchise sådan en her. Sådan der. Men stadig, jeg skal også have Fading Daughter, det klogeste. Good. Sådan gør vi. Godt så. Så skal du bare lidt farve på. Så burde den være perfekt. Bare så. Godt. If you want. We should get a money printer. Så må vi håbe, der er nogen, der skriver til mig. Imens. Jeg skal også have nogle våben. Det Heisenberg skal altid have våben. Heisenberg want them weapons. Yeah. Vi kommer til at miste alt det her, hvis der kommer en cleaner. Jeg tror, det er i gang med noget dernede. Ja, jeg er kommet for at tage mine penge. Så klog er jeg seriøst. Og det ironiske er, at det er en pengebunke. Og den pengebunke bliver også set i Breaking Bad, skulle jeg nok. Ja, det tror jeg sgu nok, ja. Ja, så skal vi ud og sælge nogle. Åh nej. Har jeg overhovedet? Ja, jeg har nogle burgers. Jeg tror, der er kommet en regel, der hedder jaywalk. Og wow. Det var ikke meningen, men jeg har det helt godt nu. Åh nej. Heisenberg took some drugs.
Hvordan kunne Heisenberg gøre sådan noget her? Admin, I have a question. Can you repeat? Hold lav profil. Okay, but you Hold guys lav know how profil. I can Wow. Hvad sker der? you gotta buy some soda here. Yeah.